Okay. Du fandme til tid at mobile mig. Og fandme ikke så tror på mobil. Peter, så klar! Nej, det tror jeg. Gå tættere på hinanden, jeg kan ikke se noget. Og så prøvede jeg ud nu. Stop så! Gud gav til mennesker af chokolade og solvand. Og ved du hvad? Jeg har nemlig mit speciale mælke chokolade her. Det er lige præcis, hvad jeg vil have i slik. Hvad fanden er for barnet? Og især chokolade og solvand. Og det smager bare så godt. Og der vil jeg have en masse i chokolade her. Og det får I ikke. Og I får ikke lov til at kigge på den tæt på. Du tror ikke på mig. Og så ødelægger jeg måske. Og så får jeg ikke at tage chokolade og solvand. Du har ikke brugt mig, at det er chokolade og solvand. Så giv mig det ting med. Vis den der. Nu stopper du. Stop så. Du er Peter død. Jeg vil ikke prøve. Du kan fandme. Nej. Du kan fandme ikke prøve. Du er så fed, Peter. Nej. Det giver med. Morten. Nej, det var fuldt med. Morten. Du er Morten. Du er Peter. Okay, ved du hvad? Tror du, det er bedre, hvis jeg lærer mig? Giv mig det kort der. Jeg har fucking brug for det der mad. Nej. Fuck så. Nej, det er med. Hvad i morgen, så kommer jeg til at jeg dig. Du fik det før. Jeg prøver ikke på dig selv engang. Sig så, fordi det er en vildt helt for dig selv. Og du har været så dårlig til for dig. Nej, du fløj med. Jeg fandt sgu det hele. Helt med på mig. Og så er der opført, hvad laver jeg det? Laver du? Nu gør jeg på mig. Du bare lad være med du der. Hvordan du får alt det kort? Giv mig det kort nu. Nej. Giv mig det kort. Giv mig det kort, Peter. Morten, giv mig det kort nu. Morten, giv mig det kort. Jeg viser en trykker. Her er det tøjet. Nu er det min lomme. Giv mig. Hvad med din kæreste, Peter? Peter, hvad med din kæreste? Gør I snakke ikke? Det er vist tødsikkenkort. Jeg lader som om det er et mands kort. Det er vist tødsikkenkort. Du får bare ikke brug for det slik der. Du er totalt blandt et tødsikkenkort. Hvad er det på mig? Du har ikke mere. Doktor. Altså, du har ikke ud. Og nu har jeg et håndklæde, kan jeg fra min. Peter! Nej, jeg prøver bare dig. Er det kæreste? Du giver. Hvorfor er du den bag mig? Nej, Lasse. Du snakker med min mand Tors. Og du er gået med kæreste. Jeg tror ikke i bussen. Nej. Der er nok igen i bussen kysset. Prøv at. Jeg har ondt. Jeg har ikke talt ondt. Jeg er ikke ondt. Det er ondt til mig. Jeg tager dit slik. Jeg er ikke ondt til. Det er dårligt til mig. Det er sindssygt. Jeg gider ikke. Det er dårligt. Har du godt, Mappe? Så er det ikke den marken, mand. Jeg er ikke ved at komme op. Nej, ikke den. Giv mig så det. Nej. Nej, det var godt. Hvad siger du til? Emilie.